Er du træt af regning på den gamle måde? Hvor tallene bare skrives op på tavlen og på papir. Lad os visualisere tallene med penge, der kan lægges sammen og veksles. Gør læring med titalsystemet nemmere. Regn med penge kan også bruges i gruppearbejde, med vennerne og derhjemme. Hjemme ved os er vi rigtig glade for regnehistorien. Det gør det sjovere og mere hyggeligt, når vi skal øve regning. Og børnene vil gerne deltage, når vi skal bruge penge, f.eks. når vi skal ud at handle eller når vi skal ud på ferie.